I skal da ikke snydes for en pris for årets mandlige birolle heller. De nominerede i kategorien er... I Ordet på Det Kongelige Teater tog Jens Jakob Tychsen et imponerende og frygtløst livtag med en af de centrale roller i det 20. århundredes danske skuespilkunst. I Kaj Munks fortættede drama skabte han en intens, foruroligende og gribende skikkelse som den unge Johannes, der tror, han er Jesus. Nikolaj Dahl Hamilton var perfekt som den pædofile forfatterspirer af en husven i Modern Life på Café-teatret. Han funklede i et komisk firspand af figurer i Den Politiske Kandestøber på Grønnegårdsteatret og var uhyggelig som den kleine sommerfugleforsker i Darwins Testamente på Det Kongelige Teater. Nis Bank Mikkelsen var et studie i opgivende tavshed i efterår og vinter på teatret ved Sorte Hest. Et afmægtigt menneske, fuld af vemod og smerte, der havde holdt kæft i 40 år, men som pludselig lukkede munden op og forsvarede sit liv, sin moderbinding og sig selv. Årets mandlige birolle er... Nikolaj Dahl Hamilton. Juryen begrunder således. Det forløbende teaterår har Nikolaj Dahl Hamiltons store spændvidde som scenekunstner vist sig. I Grønnegårdsteatrets veltunede Holberg-opsætning af Den Politiske Kandestøber var han både ondskabsfuld, krukket og indtagende i et helt lille kobbel af groteske figurer. På Café-teatret kunne man i Modern Life opleve ham i et isnende og uhyrligt portræt af en kynisk og narcissistisk børneskænder, mens han på nationalscenen i Jokum Rodes overlevelsesgyser Darwins Testamente betog os med et stærkt og næsten dæmonisk spil. Tillykke. Tusind tak for det. Tusind tak til Bikubenfonden og til juryen, som har valgt mig til at stå her i aften. Jeg er, må jeg sige, uden at være alt for selvkritisk, meget bedre til at stå og lave noget, som jeg har øvet mig på, og det her, det har jeg ikke prøvet før. Så bliver det vi jo sammen om det her. Der er utrolig mange mennesker, som jeg har lyst til at takke for det her, ikke mindst fordi det er hele 3 karakterer, som jeg er blevet nomineret for i aften, og jeg skulle måske sende en særlig tak til både Carsten Bjørnlund og Henning Jensen, som prøvede billederne af mig på scenen, fordi jeg jo som birolleskuespiller tit står i baggrunden. Men også tak til de 3 fænomenale dramatikere, Alexa Okanovic, Jokum Rode og Ludvig Holberg, vel de 3 største dramatikere, Danmark nogensinde har fostret, som jeg har fået lov til at prøve mit ansigt med på scenen. Og en tak skal også gå til min familie, som er en fast støtte, og som gør, at jeg kan få lov til at te mig som en åndssvag skuespiller døgnet rundt derhjemme. Tak skal I have alle sammen. Tusind tak. Det har som sagt været et begivenhedsrigt år i dansk teater.